Nu har jeg snakket så meget om vores søde kat, og prøv lige at se hende. Var. Hun er en polykat, så hun har sådan en stor tå. Det er lidt specielt. Men prøv at se hende. Hun er en polykat, blandet med en mankun. Hun er det kæreste. Prøv lige at se hende. Hvor er ned med hende. Nå, jeg tænker på, at jeg skal have lavet en guide. Sådan lidt mere, hvordan at jeg laver mit hønsestriksmønstre, og hvordan at jeg får dem frem i mit strik, fra papir til strik, eller fra hovedet til papir, og så til strik til sidst. Så det er også lige skrevet på en seddel, og det skal jeg huske lige at lave en guide-video på. Så vil jeg bare ønske jer rigtig god aften, og så vil jeg vende tilbage til min sweater til. Jeg har fået skrevet, det var det forkerte ærme, jeg har fået skrevet Ilse på. Fordi det hedder hans kone, hans elskede kone, var. Og nogle Ilse og Jakob, der holder i hånden. Det er simpelthen så fint. Min mand, han glæder sig til, at jeg er færdig med hønsestrik, fordi at det fylder sådan semi meget, når man skal have så mange forskellige farver. Og der er også en kurv her. Og så kan I faktisk se her, det er den her måde, jeg laver mønster på. Så laver jeg streger, når jeg har strikket det. Nå. Det var også bare lige et lille pip for mig her på regnværsaften, og så håber jeg bare, at I alle sammen har det godt derude, og I får bare rigtig god krealyst her fra mig. Og Donna. God Donna. Der kommer hun igen. Søde, dejlige Donna.